Haha, altså, velkommen til en video. I dag er vi sammen med usynlig mand her. Jeg ved faktisk ikke, hvem det er. Hvem er det? Det er Swagger and Duty. Han er simpelthen helt usynlig. Men velkommen til 86. episode af GTA Random. I dag havde jeg faktisk planer om, fordi nu vil være sådan nogle rich kids med 567.000 kroner. Og rich kids on the fucking way, man. Men jeg tænkte lidt, så kunne vi måske pimpe en bil fra gaden. Så jeg tænkte, vi vil prøve at køre ned mod pimpshoppen. Hvem fanden har parkeret min bil sådan der? Men prøv at køre ned mod pimpshoppen. Og så prøv at se, om vi kan finde en bil fra gaden, som vi bare pimper. Fanden havde parkeret min bil deroppe, mand. Fuck, klamt. Så kunne det være, der var en anden fed bil nede ved pimpshoppen, vi kunne pimpe og måske sætte i garage og sådan noget. Det kunne være fedt nok. Så vi ligesom laver sådan en pimpe-episode her. Ligesom vi nogle gange har gjort. Fordi det ved jeg, det requester I, eller det spørger I nogle gange om. Om jeg ikke vil lave. Nej, så gør jeg det igen. Hvorfor er det, at den ikke bare flyver langt nok? Han kørte i pool. Vent nu lige lidt. Kan man komme ud herover måske? Nej, det kan man sgu heller ikke. Hvor fanden kommer vi ud herfra? Man kan bare ikke køre igennem det hegn. Okay, let's go. Jeg kan se, at han døde bare skød på det. Det var godt, han ikke bare kørte igennem. Der var bare pool og alt muligt. Så skulle han købe en ny Centaur nu. Ja, insurance, eller fanden hedder. Forsikring. Skal betale. Wow, en pimpmobil, der holder... Eller noget. Overhovedet ikke. Men lad os prøve at komme ned til pimpshoppen. Vi skal i hvert fald have fundet en bil, der er fed at pimpe, tror jeg. Fordi de her biler her, det er sådan nogle standardbil. Det er sgu ikke fedt at pimpe. Altså sådan, man kan godt lave sådan en okay fed bil, men alligevel det. Det er ikke det pimpmobile. Så lad os prøve at komme ned her mod pimpshoppen. Måske en der holder en, som er lidt pimpet ned i forvejen. Det kunne være fucking fedt faktisk. Men lad os komme ned og få pimpet vores bier. Mobile Lyle. I kan se, nu har jeg faktisk lige læst og ringet lige før og sagde, om jeg ikke vil have et job. Så sagde jeg sgu jo, du. Så nu skal jeg bare gå ind i mit hus, og så burde jeg bare kunne klare det fjerde heist, tror jeg, der jeg kom til. Eller er det faktisk det femte. Det sidste, jeg spillede, det var i hvert fald pissesvært. Så nu må vi se. Der holder ikke nogen hernede. Øv. Der holder ikke nogen af de der pimpmobiler hernede. Det gør det nogle gange. Men lad os prøve at se, om der ikke er en på gaden her måske. Det er mest bare sådan nogle biler her, ligesom jeg kører rundt i der her. Vi skal måske prøve at pimpe sådan en derovre. Sådan en her. Jeg ved ikke, om sådan en den kan blive fed. Jeg synes personligt ikke selv, det er den fedeste bil, men alligevel den er heller ikke grim. Sådan en rigtig muscle car. Jeg ved ikke, om den kunne blive fed. Jeg har ikke engang lyst til at bruge penge på den bil her. Sorry to say, men det har jeg faktisk ikke. Så jeg ved ikke. Ej, jeg vil altså ikke pimpe den her. Det vil bare være spild af mine penge. Virkelig. Herover. Holder der ikke nogen Bugatti endnu. Weasel News. Den kan man faktisk få i garagen, hvis I finder den. Mener jeg. Den kan man ikke bare køre pimpshop, kan man? Det her er nok en af dem, der er too expensive for you to pimp. Det er altså en rigtig fed bil. Det minder lidt om den der Dodge Viper, som I nok alle sammen kender. Kan jeg vise dig en glitch? Skriver han nu. Lad os prøve at se, hvad Swag and Duty, han vil vise en glitch med. Lad os prøve det. Hvad så, man? Der er bare ikke en glitch, GG. Nå, lad os prøve, om vi kan pimpe den bil her. Det mener jeg bare ikke, man kan. Den er vist for... high-end. Mener jeg, det er. Chopper Tail. Den skal vi kræfte, om lige spille med nissen. Sådan her. Sådan der. Lad os komme ind til nissen og spille den. Chopper Tail. Chopper Tail. Chopper, chopper, chopper tail. Chopper Tail. Det kunne bare være super awesome. Awesome! Awesome, awesome, awesome!
Men hvad fanden er noget den her chopper til, man skal have i? Bare en vejt for mit crew, du. Du, bare en vejt for mit crew, du. Eller bare starten. Jeg kan ikke engang huske, hvordan den her chopper tail den er. Jeg kan ikke huske missionen ordentligt. Men kom nu. Låg den, næsten. Fyren af. Come on, boy. Come on. Så vil jeg lige gå ind. Men er money. Det må jeg have nogen af. Ja. Nå. Så prøv at se. Kom nu, Nissen. Kom nu, Nissen. Kom så, Nissen. Yes, han startede den. Vi er fucking pro. Vi er fucking pro lige nu. Fuck, vi er pro. Okay. Okay, vi måske vi ikke så pro alligevel, men fuck det. Vi er pro enough to be tough. Okay, der holder min bil. Chopper tail. NFK eller hvad, mand? Okay, så er han bare FK. What? Han må komme ned bagefter så. Så må jeg bare gå i gang med chopper tail. Jeg står bare helt stille. Jeg håber, jeg kan klare den alene så, hvis det er. Og prøv at sit da, prøv at sit da. Men det ved jeg sgu ikke, om den bare kan. Eller om den er too hard. For jeg kan simpelthen ikke lige huske, hvad den hedder chopper tail, man skal i den. Han er ikke begyndt at komme rundt over han. Jo, nu kommer han. Godt, Nissen. Godt, min ven. All the library. Library. Where we... What? Så nu kommer han sgu. Nissen is on his way. Gonna crime all hey. Hvad? Okay, Nissen. Kan du fange mig, eller hvad? Wow. Der er glæde, vi skulle lige i en udskridning. Kom så. We're gonna make this... crime. Okay, go! Go, go, Power Rangers! Eller noget. Så... Theo Nielsen i snakspektalen. Det er lidt sent, Theo. En ting, der faktisk kunne være fedt, det var, hvis sådan en som Theo nu for eksempel kom ind i spektalet. Det kunne være fucking fedt, hvis han så bare fik vores team life og så kom med. Det kunne være fucking awesome, hvis GTA de prøvede at gøre det. Så kunne mig og Nielsen måske stemme om det skulle være sådan. Det kunne faktisk være fucking awesome. Så man ligesom, så er der mulighed for dem, der lige kommer ind i spektalet, de kan være med faktisk. Hvis nu de ikke nåede at join. Det kunne faktisk være fucking awesome. Men også lidt snyd på en eller anden måde. En lille smule snyd. Men sådan er det. Det må man leve med. Det må man leve med. Jeg kan slet ikke huske den mission her. Jeg ved sgu ikke lige, hvad der sker. I'm drive you off. Wow. Han kører sgu mig af. Hvad fanden er det, mand? Det er mig, der fucking pro her. Kører bare videre. What, mand? Kører lige udenom. Han er med på den first person. Skift gear, forløb. Kom nu. Hvad satan, han bliver bare ved. Han skal først gear, når han kommer ned på 9. Shit, mand. 9000 omdrejninger. Det er mere end en. Hvad fanden skal der hernede? Go. Okay, der er 1,9 mil deroppe nu. Hold kæft, mand. Der er bare langt. Det er bare en lortemission der, tror jeg. Jeg ved sgu ikke, jeg kan overhovedet ikke huske den for at være helt ærlig. Det kan jeg nok, så snart vi kommer ind til den her, så kan jeg remember, tror jeg. Så kan jeg huske den. Okay, så går vi. Nå, er det den her, hvor vi skal op? Ja, det er det. Det er her, hvor vi skal have dem her, ja. Get in a dune buggy. Follow the helicopter. Hvor fanden er den henne?
Hvor fanden er helikopteren henne, mand? Wow. Jeg håber næsten ved, hvor vi skal hen. Jeg har været spillet der mange gange, men jeg kan overhovedet ikke huske, hvor fanden det er, vi skal hen nu. Jeg kan godt huske den her med, at vi skal ind i de her dune buggies, og så skal vi bare follow the fucking helicopter. Jeg kan nemlig huske, at det er sådan noget med, at nogle gange så har jeg spillet den sådan, hvor jeg bare har kørt i forvejen for helikopteren. Men jeg kan sgu ikke lige se den endnu. Jeg synes faktisk, det er lidt snyd, at næsten han bare tog sin egen bil. Flyt dig. Jo, der er den. Der er chopperen. Jeg kan se den. Jeg kan se den fucking chopper. Vi skal follow den. Skal vi bare tage en chopper her? Fucking syg idé alligevel. Hvor blev den nu af? Hvor fanden blev den af? Fuck blev den af? Nu kan jeg huske, hvad det er, man skal. Nu kan jeg huske det. Den er fucking god animation her egentlig. Den er fucking god. Hvis jeg ikke husker forkert. Nu kan jeg nemlig også huske, hvor det er, man skal hen. Det er heroppe et eller andet sted. Det er ikke så langt herfra. Mina. Jeg føler mig en lille smule lost lige nu. Men jeg mener det her over et eller andet sted. Der er den. Back in YOLO, siger man jo bare. Så nu en anden helikopter, mener jeg det er. Så står vi bare her på bakken af fucking bro. Så vi var bare i gang med det her shootout her, eller hvad fanden hedder. Protect the meth lab. Er det ikke det, der er lige hernede? Er det ikke noget med det der var lige den bil, vi lige har løbet forbi der for noget tid siden nu? Hunter. Retrieve the equipment. Så skal vi lige ud herfra, så næsten oven ikke kan pick mig op. Wow, prøv at flytte din fucking cop car, man. Kan jeg næsten godt pick mig op her, det kan jeg ikke ordentligt her. Ja, næsten, kom så, ja. Undskyld næsten, men jeg tænker, det er nemmere, at du kan pick mig op her. Kom så. Du kan godt, Nissen. Du kan godt. Sådan der. Yes, go, go, go. Collected the equipment. Det er kraftigt mig, der har collected the equipment. Jeg sidder stadig i bilen. Det er mere dernede, mand. Jeg skyder bare efter dem. Lad os bare se first person. Fuck, det er sygt. What the fuck, man, det er fucking sygt det her. Se ind i first person alligevel. Så er vi bare det der med. Shit. Jeg er faktisk rimelig sygt alligevel at sidde heroppe. Prøv at tænke, jeg skulle gøre det i virkeligheden. Det ville være fucking sygt. Bare vide, at det eneste, der holder dig op, det er den krog, der er en eller anden grund hænger igennem taget. Kan man se den her? Nej. Det er ganske enkelt. Man kan se den her. Hænger lige lidt igennem taget der. Faktisk meget igennem taget. Kom så næsten, vi er der snart. Hvis han dropper mig, og jeg springer i luften, så bliver jeg fucking... Så begynder jeg at græde, tror jeg. Ej, det må jeg heller da være med at sige sådan noget, fordi... Det sker garanteret så. Ikke det med at græde, men at... Ja, ved. I ved, du. I ved det jo. Så næsten, så skal du bare til at droppe mig.
bare drop mig, så. Wow! Det må have været sygt i virkeligheden, det der. Han er lige bakken ind. Trevor, han hader, når han skal til at køre bakbil ud. Det ved jeg. Oh, hvad fanden? Fucking pro til at bakke alligevel. Wow! Hvad fuck skete der der, mand? Det lignede, jeg skød, mand. Hey, look at this. It isn't Mr. Funny. Mr. Fun stod der vist egentlig bare, ja. Fuck det. Men ja, det var den mission. Man tjente lige, wow, 17.000. Og vi var kun to personer, mand. Nu er fucking easy, jo. Så mange tak, fordi I gad at give med på den video her. Husk at smide en like, hvis I kunne lide den. Og så ses vi bare derude. Hej, hej.